Mogens kommer samtidig forbi, men i dag er det faktisk os, der kommer forbi Mogens, for TV Nord har en stand her på for 2017-messen. Hvad skal I lave, Mogens? Jamen, velkommen forbi. Det er dejligt at se jer. Jamen, vi vil gerne være der, hvor nordjyderne er, og det er de blandt andet her på forårsmessen. Det ved vi jo erfaringsmæssigt for de mange andre år, vi har været der. Og det, vi gør her, det er jo for at komme og hilse på vores seere. Der kommer mange af vores kerneseere her. Og så inviterer vi nogle gæster op på vores lille scene her bagved. Vi har besøg om Pønt i dag, der fortæller om morkraft, som jo er det store event i næste weekend. Ikke? Og i morgen får vi besøg af, er der nogen? Det er der ikke lige nu, men i morgen kommer spøgelsesjægerne og fortæller om deres nye program, som faktisk har premiere i aften, fredag. Og søndag, der får besøg af mine to kollegaer, Bruno Stavsted og Robert. De skal ud og gå den her tur der, som de gjorde for et stykke tid siden. Nu går de en tur mere og sender live. En Camino-tur, ja, eller sådan noget. Ja, det kan vi godt kalde nordisk del af Caminoen, ja. De skal gå fra Frederikshavn til Aarhus den her gang, og så sender de jo hver dag på Facebook. Så det bliver interessant. Men ellers er det også for lige at brande os og vise, hvem vi er, og vise nogle klip på store skærm og snakke med nogle folk. Og sidst men ikke mindst, Klub Nord, vores Klub Nord, der man kan melde sig ind i, hvor man kan få en masse oplevelser. Blandt andet kan man komme ud og møde Ernst Trillingsgaard her den 5. april. Det er snart. Så det er sådan, kom ud og få en hyggesnak med folk. Ja. Klub Nord, altså den korte version af det, det er simpelthen bare en seerklub ved TV Nord. Ja, hvor man giver 75 kroner for et husstands medlemskort, og så kan man få adgang til nogle oplevelser. Man betaler selvfølgelig for de oplevelser, men man kan komme ind bag ved at snakke med nogle folk, for eksempel når der er skuespillere her på i Aalborg Kongress Kulturcenter og forskellige andre ting. Ture til udlandet med en lille busrejse og sådan noget. Ja. Ja. Og vi plejer så også at have et årligt medmål om AaB bliver nummer 1, 2 eller 3, men det er da ikke meget ved at tage i år og sætte en halv flaske snaps på. Jeg vil godt ved med, at de ikke bliver nummer 1, 2 og 3. Hvad siger du så? Ja, der fik du mig lige. Ja, de er med i en nedrykningsspil, men det må vel smerte dig med dit gamle fodboldhjerte, og du var jo selv med en gang. Ja, men jeg er da skuffet over, at de skal spille om nedrykning. Det er klart, det er alle vi, der kender til fodbold. Men selvfølgelig redder de. De skal nok redde sig. De har nogle point foran til andre, så. Men det er simpelthen skuffelse, at de ikke er med i medaljeslutspillet. Det må de altså selv tage sig sammen og gøre bedre til næste år. Så tager vi andre støvler på igen. Og så lige til sidst, Mogens. Ja. Er det din berømte bil, den der Mogens kom forbi bilen? Den får bare en ny farve en gang imellem. Nu er den for asfaltfarve. Folk tror, den bliver skidt, men det er fordi, det er sten. Og så står der så TV2 Nord på den anden side. Så. Ja. Det er vel godt som journalist altså at komme ud. Ikke? Der sidder mange af vores kolleger, de sidder og fedter med computer og prøver at hente historie hjem over nettet. Ikke? Ja. Men man skal vel ud og snakke med folk, ikke? Ja, og det skal vi. Og vi gør altid det, når vi er ude og kører. Vi kører aldrig på motorvejen. Vi kører altid i nette små biveje, fordi det er derinde historien ligger. Alle de små landsbyer, og dem er der mange af. Ja. Og der ligger de gode historier. Ja. Husk det.